Der sker vilde ting og sager her på Ringe Bibliotek i den her uge. Vi har gang i den kulturelle rygsæk, og her der kan du se lidt om, hvad det er, vi går og laver. Jeg sidder her med Celine, som går i 7. klasse, og Benjamin, som går i 9. klasse. Og I har lige været til litteraturbanko. Så min far blev født i flygtningelejr, så din far flygter fra flygtningelejr, og så min far flygter fra flygtningelejr. Celine, hvad synes du om litteraturbanko? Jeg synes, det var sjovt. Ja, kan du prøve at forklare, hvordan det foregik? Det var sådan, så vi hørte nogle digte, og så havde vi sådan nogle ord på sådan en plade, og så hvis vi hørte ordet, så skulle vi lægge en perle på. Din kølige, fregnede hånd og min pligt, og planter den midt i verden. Det er det bedste for mig. Og så har I jo været på skriveworkshop med Claus Høgsbro og Stik Up Jakob. Hvordan har det været? Er det måske blevet lidt mere interessant at skrive? Det har det helt sikkert. Der fik man lige et større indblik på det, og sådan nogle af de ting, man kan skrive om, du kan skabe ud af intet. Jo, vi har lavet en sang, som går ud til alle jer fra 7. IT. The world's first smart class. Go global. Yeah! En del af den kulturelle rygsæk her i Faaborg Midtfyn Kommune, jamen det er altså også mødet med kunstnerne. Og her i litteraturdelen, der har de kunstnere, vi har fået besøg af, altså været dig, Jakob, og dig, Claus. Det er byens måde at åbne sig på. Jeg holder af. Kan ikke lure om byen elsker eller hader mig. Velkommen til. Hvordan har det været at være med i den kulturelle rygsæk? Det har været en fuldstændig fantastisk uge indtil videre. Der er blevet skrevet en hel masse fantastiske tekster og tekstudkast ude på skolerne. Og Claus og jeg har endnu en gang gennem rap- og beat-poesien fået indblik i et område, hvor vi ikke færdes til daglig. Meget, meget inspirerende. Stor oplevelse indtil videre. Jeg synes, en af de ting, der, jeg ved ikke, om det kommer bag på mig, men jeg synes, det er, hver gang er det givende, det er, hvor meget de unge tør åbne sig og bruge sig selv. Vi havde en fantastisk elev, som i forbindelse med en af vores øvelser fik fortalt om hans daglige morgenrutine i en kostal. Det bliver ved at imponere mig, at der er så mange måder at være ung på, og at man sagtens kan stå ved det, når sammenhængen giver mening. Næste år så er det jo altså en ny gruppe unge her i kommunen, som skal igennem det her forløb. Hvad kommer I til at se allermest frem til, når I kommer tilbage til Faaborg Midtfyn Kommune næste år? Altså, jeg glæder mig altid i forbindelse med skoleforløb til de gode historier. Altså, det kan lyde helt banalt, men det er noget af det, jeg sætter allermest pris på. For mit vedkommende, der er det jo digte, jeg går og tænker i hver dag, og at se de unge mennesker omfavne digtning, især også når man snakker om digtning, hvor folk måske siger, at det er en lidt svær genre, og de unge kan ikke helt gå til den. Her, der åbner det dem op, det giver mit værktøj et virkemiddel til at sætte simpelthen tanker og følelser på det, de render og døjer med. Det er jo både positive ting, og det er eftertænksomme ting, sådan er det jo med unge mennesker. Betyder det, at man næste år rent faktisk godt kan glæde sig til den der uge, hvor man med sin klasse skal lave den kulturelle rygsæk? Ja, det kan de helt sikkert. Det har været rigtig sjovt. Hvad synes du om at være en del af den kulturelle rygsæk? Jeg synes, det har været rigtig sjovt, fordi at det ikke sådan er skole hele tiden, og vi laver det på en sjov måde. Kommer vi til at se jer her på biblioteket igen? Helt sikkert. Hvad siger du? Ja. Fedt. Tak skal I have. Action.